Jeg skulle nok ret. Hvor meget cobblestone har du, Adam? 6. Okay, jeg går klar til det der. Au, for helvede! Skal jeg tage dig derhen, så kan du gå og lave det op med det her. Jo, hvis du bygger dig henad. Skal jeg bare give ham i cobblestone så? Ja. Jeg skal også have noget. Hvor meget skal du bruge, Skov? Kan jeg ikke bare sådan få 10-20 stykker? Der ligger 11 i nu. Nu må I lige slås om det. Så tager jeg en cobblestone. Tager du en? Okay, så en. Okay, jeg skynder mig lige at skaffe 10 mere til dig, Skov. Men kan du skynde dig at lave en cobblestone generator? Jo, jeg er ikke i gang. Kom nu væk med noget. Hvad gør vi egentlig med lavaen? Jeg har lige fået en idé, faktisk. Jeg har faktisk lige fået en idé. Også. Kan du godt det? Ja. Okay, jeg skal så bruge mere cobblestone, har jeg lige fundet ud af. Der ligger 10 mere. Det tager jeg. Hvad spiser du den? Baguette? Bacon! Nej. Hvad? Sagde du? Hvad sagde du, Skov? Bacon! Nej. Er det et bacon-æble? Er det jo ikke et æble? Er det et bacon-æble? Ja, nej. Fuck, jeg er skuffet den. Ja, det er egentlig også. Hvad spiser du så? Ja. Nej, seriøst. Det er den, jeg er skuffet over. Nå, men jeg har det selv spist æble og en banan. Seriøst? Jeg tror, du spiser nogle usunde ting. Ja, jeg tror jo. Der ligger 10 mere. Ej, vel? Jo. Nej, det er ikke smart det. Jeg har bare lige sat cobblestone generatoren sådan en for langt. Det ligger 10 mere, jeg tager. Okay. Nu ligger der 2 mere. Ja, det var også Nej, jeg bliver ned. Daniel, du skal bare svømme op igen. Nu ligger der 1 mere. Hold op. Jeg tager det! Jeg ved, det bliver nogle kedelige serier. Det tror jeg også. Men Men så længe vi har det sjovt. ja, så længe vi hygger os. Så lige har en anden. Det er hygge. Ja, jeg tror godt, folk kan lide det. Det skal du sige. Så hør på os. Der er ikke forskel på os andre. Kom til det. Enigere. Og vi danskere. Hey, jeg har da nogle venner, de har da over 1000 noget. Har du venner? Ja. Som om. Ikke en skid. Skov, hvad laver du så hjemme med mig, var? Nå ja. Bøller. Der har jeg ikke lige tænkt over. Har du venner ud over os? Lys. Ja. Lys. Mørk. Lys. Mørk. Lys. Ej, jeg tror slet ikke, at du kommer til. Hvad? Chop. Jeg kan lige præcis ikke nå kom eller kisten, der hvor jeg står fra. Ja. Der ligger 18 i dagen. Ja. Så har vi nok til noget derhen, tror jeg. Så skal vi bare lige have en del. Ups. Dan, du tager ikke noget, når du er kommet derhen. Hvad tager jeg? Noget. Hvis du ikke har lagt mærke til sådan en kiste derovre. Nå, ja. Hvorfor ikke? Ja! Ja. Det er for helvede. Dan, det er fordi, jeg er lidt bange for, at du falder ned. Og du har mødt en enderman, har jeg ret? Nej, der var sådan noget hyggelig fugl, mand. Nå, et skelet. Ja, jeg skriver ham lige med. Nå, er du pro eller hvad? Er du sej nu, var Daniel? Ja, er du sej nu bare? Hvorfor er det? Lavaen, den. Pis, hvorfor satte vi lavaen over på bedrock-stenen? Altså, nå, man kan jo ikke fjerne bedrock. Jo, du får en super pickaxe. Som i min mod. Ja. Og det burde man faktisk næsten lave. Men jeg tør lige stå rundt herude, fordi så er en god mand, der kigger på mig. Der er sådan en mod. Ja, men min mod er helt klart sejre. Ja, sikkert. Du kan jo bare lige bygge udenom, så fører vi bare lavaen dernede. Det er bare fordi, nu havde jeg sådan. At den bare kom lige ned. Ja. Gjort en gang. Og så sidder vi derovre med det er din skyld, Skov. Ja, det er helt klart min skyld. Men det var dig, der satte den der. Ja, det var det. Jeg indrømmer det. Der kommer en creeper. Bum!
Nu fik jeg ikke så godt. Du lader ham ikke springe, Daniel. Få ham til at gå ud over. Godt. Gjorde den også den tunge? Daniel, det er ikke ham, der er tum. Det er dig, der er tum. Hey, Dan, prøv at stille det der. Ej, nu mister jeg det. Har du alt dit madting væk? Alt mit madting. Ja. Nej, jeg har 4 endnu. Hvor meget har I? Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6 endnu. Og dig? Hvor blev vores vand lige af? Det har jeg taget. Det har du taget. Kan du lige fjerne den her? Jeg kan ikke komme op. Jeg kan lige gå lidt en til højre. Eller hvad? Nej, de er dumme. Nej. Okay, og så skal det der, det skal fjernes. Og så lavaen, den... Okay, så vand, det skal være der. Kopstående. Hey, jeg kan komme op. Nej. Hey, man kan ikke lige sende noget vand. Det har vi ikke lyst til. Så smider jeg altså lige 18 cobblestone, så det bare ligger. Nej. Det gør du så bare ikke lige, vel? Hvorfor ikke? Her, Daniel, tag det her vand. Okay, det kommer så ikke lige. Tag vandet. Og der var så hul. Jeg tror, jeg havde spanden. Nej. Nej, så har Daniel den vel nu. Daniel, giv mig spanden. Ja, jeg har spændt. Den må ikke bruge så højt, det går ondt i vores ører. Hey, skål! Nå. Du har ikke givet mig spanden. Hey, er det ikke lidt dumt, vi alle tre er gået herned? Det er mega dumt. Her. Og så... Ja, jeg går lige op igen. Sådan der. Hey, ja, vil du lige have mit ting? Jo. Så går jeg ud og kæmper creepers. Det er bare... Jamen, der er også en creeper. Nej, Daniel. Der tager du så lige fejl. Det er der faktisk ikke. Det er bare der sådan kød ud. Det mest irriterende, det er, når at, de der skeletter der, de går ud over, fordi man kan godt bruge deres vågen. Daniel, alle de ting, du tog fra mig, ikke også? Jeg har dem. Du har din kiste nu. Ja, i min kiste. I vores kiste. Okay. Hvorfor er det, vores træ ikke er vokset? Det ved jeg ikke. Der går lang tid. Dallo er slain by a spider. Flot, Daniel. Flot, Daniel. Jamen, jeg fik trække mig tilbage. Haha, jeg fik skåret den i. Måske hvis nogen af os, jeg ved ikke om det er kommet ind nu, men der har også været en video, der handler om, at Daniel, han simpelthen er elendig til Minecraft. Men jeg er også noob. Ja, han er noob. Det skulle I til at se. Han er faktisk noob. Altså på den gode måde, vil jeg mærke. Vel at mærke på den... lidt et eller andet shape. Gå ud og bygge. Da vi filmede dagen noob, der havde han haft Minecraft i cirka en time. Ja. Mindre end en time. Han har til gengæld brugt en masse tid på det, men Ja. Hey, har du noget af det der, jeg gav dig, kan du give mig det igen? Nej, jeg har givet det til skov. Må jeg så ikke få noget? Nej. Hvad med cobblestone? Men det har jeg også givet til skov. Så var bare det. nej, nu sner det! Men det, jeg skaffer lige noget. Ja, skal du tjep. Nå, må jeg godt bruge cobblestone generatoren? Prøv. Det finder vi ud af. Skal jeg bare udlægge den her? Kik. Hvad? Skal jeg bare udlægge det? Ja. Prøv det. Let it snow. Skov han også psykopat. Sneboldkamp! Hold nu kæft. Det sner. Helt ærligt. Hvem er egentlig glad? Okay, der er nogen, der har lyd på. Der ligger noget der. Tak, kan jeg ikke lige få 10 her? Jo, jeg skal lige have det samlet først. Eller måske kan jeg få 10. Ja. Hvor er lavaen? Er den ikke... Det der i skov, kan du se, hvor der står? Ja. Nej. Den er slet ikke der. Ja, her på den, jeg står der lige til højre for. Okay. Det vil sige din venstre, ja. Så nu står jeg under lava. Ja. Ja, nu dør jeg. Jeg står, der kommer en zombie. Jeg tager den. Kom her, zombie. Det virker! Vi har lavet en cobblestone generator. Hvad? Ja, men det er mere fordi vi har lavet 2 i 1.
Det er så sødt. Og jeg er faktisk lidt stolt af os. Dan, hvis du taber til den der, ikke, og så bliver jeg sur. Hvad har givet dig mit cobblestone? Jeg går lige tilbage. Nej, fordi den følger efter dig. Nej! Okay, skov. Prøv Der lige er at... Okay. Man kan have noget ordentligt til at slå med. Ja, godt af. Sådan der. Nej, hey du. Kan jeg grave ned der? Hvornår er det dag igen? Okay, Dan, kom herop, jeg har 10 mere. Kan du helt komme herned med? Du kan ikke komme herop efter dem. Jeg kommer ned med dem nu. Bare gå ud til træet, ud til det her jord der. Nej, jeg tager bare lige cobblestone generator ned. Sådan der. Hvor er det? Nå. Lækker! Ja, jeg har faktisk 11 mere. Jeg lader for dig.